Hej alle sammen. Vi skal vise jer, hvordan man laver scrambled eggs, og lad os bare komme i gang. Vi sætter lige noget musik på igen. Okay, nu har vi blandet mixen. Så skal vi hen og stege det. Nu skal vi hen og stege det, så vi lige vi skipper lige til det. Ja. Til det. Hej igen. Nu har vi fået sat det deroppe i panden. Vi fik lidt for meget olie på, men Okay. Så Okay, vi får lige prøve noget nyt, og for at få sådan lidt mere tykkelse, så prøver vi lige at tage lidt havregryn i. Der skal ikke tage meget tykkelse. Det er for at prøve noget nyt. Prøve noget nyt, ja. Så vi prøver lige at få noget havregryn i, inden det starter med helt. Det er fint, tror jeg. Lidt Og lige en med sådan der. Så giver vi lige noget musik på igen, og så må vi håbe, det smager godt. Sætter vi det lige lidt i speed, så det... Okay, nu er det sådan færdigt. Og så tænker jeg, der ligger stadig en hel masse væske i bunden. Ja, det er fordi, at I enten så har taget for meget mælk i, eller ja, det er sådan set den eneste grund. Så I kommer til at tage for meget mælk i, så må I tage lidt mindre i næste gang. Men når det cirka begynder at se sådan her ud, slukker I for blusset. Så er det sådan set færdigt. Kører de sidste rundt. Klar til at spise. Og så er det en god idé lige at holde den over vasken sådan her. Og så lige få alt det her væske ud. Så I får noget mere ikke vådt. Vi gider ikke at spise æg. Så jeg går lige over og får noget af det her vand i vasken. Så kommer jeg tilbage hjem lidt. Det er lige et eller andet fuldstændig mærkeligt, så det fik vi lige ordnet. Det fik vi lige ordnet, så nu skal det ud til sidst. Så er vi har fjernet vandet og sådan her. Og så er det ellers bare at spise det med gaffel eller rugbrød, eller hvad du ender lyst til at spise. Eksperimenter selv, ligesom vi gjorde med havregryn. Og så se, hvad det smager godt med. Nej, vi kommer havregryn i. Ja. Vi ses, eller vi viser lige, hvad man for eksempel kan spise det med og sådan noget. Og siger, om det smager godt. Vi ses om 2 sekunder. Er vi klar til at spise det? Og det er spændende at se, hvordan det smager. Vi vil lige vise jer vores reaktion, fordi der er en del nyt heri. Jeg plejer ikke at lave det med chili og paprika og hvidløgspulver. Og du plejer, eller skinke. Og du plejer ikke at lave det med... Havregryn, plejer du det at lave? Nej, jeg laver det ikke med havregryn. Jeg synes bare, vi skal smage det. Ja. Og nu lægger jeg mærke til, at der er 3 gafler. Ja. Vi har lille søster med. Virkelig godt på noget krydderi. Nå, det smager i hvert fald godt. Ja. Vi ses i næste tutorial. Jeg håber, I kunne lide videoen, og husk at subscribe og like. Ja, hele muligheden.